Det er en bog, som jeg skrev i de 8 år, jeg boede i Italien, uden egentlig at vide, at jeg skrev den som bog, fordi den består af de mails, jeg skrev til en god veninde, jeg havde. Jeg boede på et bjerg langt ude på landet, og var sådan set blevet meget isoleret og meget stille, for der var ingenting at foretage sig, når det blev mørkt. Og så sad jeg så og skrev mails, eller vi skrev mails til hinanden. Det er så blevet en bog. Det er kun mine mails, der er med. Og de viser ligesom, hvad jeg oplevede i de år i mit liv, både i mit personlige liv, mit indre liv, om man så må sige, og omkring mine børn, og omkring det at skrive. Jeg skriver jo flere bøger, mens jeg bor dernede, og alle de overvejelser og problemer, jeg har omkring det. Og det handler om naturen, om det italienske samfund, og hvordan det er ligesom at være til i denne her situation. Det er klart, at jeg er i en lidt speciel situation, fordi jeg bor i udlandet, men jeg tror også, at de der år, hvor man har små børn og arbejder og prøver at få alting til at gå op, og det er meget svært at få det til at gå op, er noget, som alle kan genkende eller leve sig ind i, som på en eller anden måde kender til den situation. Altså jeg flyttede til Italien, fordi jeg havde en økonomisk mulighed for det, og så havde jeg denne her drøm om at bo på et bjerg i et stenhus, omgivet af oliventræer og vinranker. Og jeg kom også til at bo, tror jeg, et af de smukkeste steder på jorden. Men når der så går lidt tid, så bliver drømmen virkelighed. Og så viser det sig, at sådan et stenhus er iskoldt og besværligt og ikke til at tænde op i, og at alle problemerne, som er sådan et sted, man tror, man bor på landet, der er altid en maskinlarm uden lige af bønder, der går og arbejder i marken, og hele skolesystemet, alt det, man går ind i. At jeg befandt mig selv siddende i en bil 2 timer om dagen, fordi det gør man, når man bor langt ude på landet. Så det var ligesom, man kan sige, denne her drøm, som blev virkeligere og mere problematisk, selvom det stadigvæk var lige smukt. Jeg vil stadigvæk sige, at jeg tror, det er de smukkeste steder i verden. Men virkeligheden var også meget, meget besværlig. Den foregår i årene fra jeg er 32 til jeg er 40, eller 41. Og jeg tror, at som kvinde er det nogle meget, meget vigtige år, hvor man jo virkelig bliver voksen i ordets egentlige forstand, eller får tager ansvar for sig, at der sker alle mulige fødsel og død, og man har ansvar for sit liv og for andres liv lige pludselig, og alle de udfordringer, der er, og at det kan være meget svært. Det kan være meget dejligt, og det kan være meget svært. Og man er også midt i sådan en tumult, hvor man kan sige, når jeg skriver mailsene, så er det hele tiden lige nu. Det er lige nu, det sker, ikke? Og når jeg kigger tilbage, så kan jeg jo godt se nogle, eller når jeg læser tilbage i det, nogle tråde, som jeg måske ikke kunne se dengang.